Her er en række lande i Europa. Og her er, hvor mange der har været fulde de seneste 30 dage blandt de 15-16-årige. Danmark stikker ud. Det er faktisk stukket helt af. Mange unge efterspørger en ny alkoholkultur, og Sundhedsstyrelsen anbefaler, at dem under 18 slet ikke drikker. Så vi er mange, der arbejder på at ændre kulturen. Blandt andet kommunerne, skolerne, foreningslivet og forældrene. Og I er særlig vigtige, for undersøgelser viser, at forældre har stor betydning for, hvor meget de unge drikker, og om de bruger andre rusmidler. Men mange er i tvivl om, hvad de egentlig skal gøre, så her kommer 3 ting, som vi ved virker. Lav aftaler, skab fælles rammer, og lær ikke dit barn at drikke. Først, lav aftaler. Jeg har tillid til, at Alma hun selv kan styre det. Tænker du måske. Men forskning viser, at unge, der har klare aftaler med deres forældre om alkohol, drikker mindre. Så tænk over, hvad du egentlig mener om alkohol. Ha' en holdning og tag en snak med dit barn. Vær tydelig omkring, hvad du mener. Sammen kan I lave en aftale, der giver mening for jer begge. Skab fælles rammer. Mange forældre er bange for, at deres barn bliver sat uden for fællesskabet, hvis de sætter grænser for alkohol. Men altså, Victor skal jo kunne være med til festerne. En løsning er at gå sammen med de andre forældre i klassen, og endnu bedre på hele årgangen, og lave fælles rammer. For eksempel, at der ikke drikkes alkohol til fester, og at forældre tager fat i hinanden, hvis rammerne ikke bliver overholdt. For erfaringer viser, at fælles rammer gør, at der bliver drukket mindre. Også selvom alle forældre ikke er enige. Og det gør det lettere for de unge at sige nej tak, uden de føler sig uden for fællesskabet. Lær ikke dit barn at drikke. Mange introducerer alkohol derhjemme. Så ved hun jo, hvad hun kan tåle. Problemet er bare, at det kan virke som en opfordring. Og undersøgelser viser, at unge, som får serveret alkohol af deres forældre, drikker mere end unge, der ikke får. Så lad være at servere alkohol derhjemme, og lad også være at give dit barn alkohol med til fest. Men sørg for, at der er voksne til stede, når der holdes fest eller forfest. Så kan I hjælpe med, at de fælles rammer bliver overholdt. Nu ved du, hvad der virker, og hvordan du kan være med til at ændre kulturen, så alkohol ikke længere er en selvfølge i ungdomslivet.